I dag har jeg taget tre harpuner med. Den første jeg vil kigge på, det er en Apache 60 cm. Den er ideel til fladfisk, og så er den god på lavt vand. Den er meget let, og så er den kort, hvilket gør den meget manøvredygtig, og så udover så fylder den meget lidt i bilen. Det er en god harpun, som er meget simpel, og derfor så kræver den heller ikke meget vedligeholdelse. En god harpun til begynderen. Den næste harpun er en Geronimo. Den er 75 cm lang, og der er lidt mere smæk på, end der er i Apachen. Det er der, fordi den til dels både er længere, og så har den også nogle kraftige elastikker. Det er en rigtig god all-around harpun, og den er også god til at tage mulder og havredder med. Derudover så har den et rigtig godt sigte, og så ligger den godt i vandet. Derfor så er det både en god harpun til nybegyndere, såvel som en øvede. Den sidste harpun, vi skal kigge på, er en Geronimo Elite Mimetic, 95 cm lang. Den har fået nogle kanon kraftige elastikker, og der er mulighed for, at du kan sætte endnu en elastik på. Den er sammen med sine kraftige elastikker og sit open muscle ekstremt præcis i vandet. Og derudover så er den også fået et linehjul, hvilket gør, at man kan skyde fisken, løbe fisken træt, og når den er blevet træt, kan du så hælde den ind. Det mindsker risikoen for, at du mister fisken. Der er virkelig blevet kævet for detaljerne her, og den har også fået en lækker camouflagefarve. Den her harpun er blevet brugt af undervandsjægerne, og de bedste, verdens bedste undervandsjæger de sidste år. Det her det er harpunen til ham, der vil have det bedste af det bedste.